Velkommen til den video om at styrkeberegne på et spændejern til en pneumatisk spænder. Vi skal beregne den her del, position 10, som er påvirket af et stempel med en diameter på 50 mm, og som presser op her, og som bliver holdt igen af en Ø28 skive, hvor spændejern så presser ned på det emne, man sætter her i klemme, hvis man skal bearbejde med en fræser eller med en fræser. Jeg har lavet en beregning her, hvor man går ud fra, at vi har et arbejdstryk på 8 bar fra kompressoren, og det svarer til 0,8 Newton per kvadratmillimeter. Og når stemplet er Ø50, så kan vi beregne, at arealet bliver 1963 kvadratmillimeter cirka. Og det betyder så, at kraften på armen bliver de 1963 kvadratmillimeter gange 0,8, altså 1570,8 Newton. Men der er også en fjeder, som presser den modsatte vej, og her har jeg fundet en fjeder, som kan passe ind i det her område. Jeg har fundet den på fjeder.dk, og man kan se her, der er en udvendig diameter på knap 43 mm, og en indvendig på knap 36, og en ubelastet længde på 50,8 mm. Og den fjeder, den har en fjederkonstant på 8,02 Newton per kvadratmillimeter. Og hvis man skal beregne den modkraft, som fjederen yder på stemplet, så skal man altså sige den ubelastede længde minus den afstand, der er plads til her, og det har jeg beregnet til 36 mm. Så der er altså 50,8 minus 36, det er 14,8 mm. Og vi kan så regne den kraft, som kommer på stemplet. Det er 14,8 gange de 8,02 Newton per kvadratmillimeter, eller Newton per millimeter. Det giver i alt 118,7 Newton i modkraft. Så spændejernet er altså belastet af de 1570,8, som jeg beregnede heroppe, minus de 118,7, altså 1462,1 Newton. Det er den kraft, der kan virke på spændejernet, og det er den, jeg skal simulere i Inventor. Så i første omgang, så vil jeg gå over i Inventor og forberede de påvirkninger, eller forberede områder, som man kan påvirke med en kraft og en indspænding fra henholdsvis stemplet her. Vi har en Ø4 flade, som presser op mod spændejernet heroppe, og vi har altså en Ø28 skive, der er modholdt herover. Så jeg går lige over i Inventor. Og hvis jeg åbner den fil, jeg har forberedt her, som er spændejernet, så kan vi dreje den rundt og se, at der er ikke lavet nogen områder her, som hvor vi kan putte kræfterne på. Så jeg skal altså forberede to områder, hvor der kan puttes kræfter på i simuleringsdelen i Inventor. Og i første omgang, så vil jeg ordne det her område, som ligger herinde. Så jeg vil oprette en 2D-skitse på indersiden hernede. Og hvis jeg trykker på F8, så får jeg, eller på F7, så får jeg fjernet det, der ligger ud imod mig. Og så kan jeg tegne en Ø4 cirkel, som ligger her, og give den 4 mm.
Og så skal den ligge midt for, så jeg vil lige bruge Project Geometry og fange den kant, der er hernede. Så jeg får en midtlinje, eller et midterpunkt, som jeg kan aligne den her cirkel med. Så jeg prøver lige horisontal constraint for at se, om det passer, og det er den, jeg kan bruge her. Så jeg kan altså ramme midterpunktet her og få den til at ligge lige horisontalt med den. Så vil jeg gerne målsætte afstanden til centerpunktet hen fra linjen her, og der er 16 mm. Det kan jeg se på den skitse, vi havde her. Der er altså 16 mm fra centrum her og ud til enden af spændejernet. Så er det område her klar, og nu kan jeg gå ud af skitsen, og så kan jeg bruge den her sketch til at splitte overfladen, og der bruger jeg så funktionen split. Og det er den første, der kommer, det er split face, så jeg vælger mit split tool, og det er cirklen. Og så skal jeg vælge face, og jeg vælger den face, der er hernede, og trykker på OK. Så bliver området delt op i 2 stykker. Der sker noget med grafikken her, når man får delt det her op. Man kan se, at det er delt op i 2 områder. Nu har jeg lukket modellen ned og åbnet igen, og så er kanterne tilbage på modellen, så nu kan jeg køre videre. Det næste, jeg skal gøre, er at placere en skitse hernede på bunden af det her ovale spor. Så jeg bruger lige 2D Sketch igen og placerer en skitse her. Nu skal jeg tegne en cirkel med centrum herinde, og den skal være Ø28. Og så skal jeg have delt fladen hernede op, ligesom før. Så jeg går ud af skitsen og bruger split-værktøjet igen med cirklen som split tool. Og den flade, der skal splittes, er bundfladen. Nu er bunden blevet delt op, så jeg senere i stress analysis kan placere constraints på de her områder. Nu har jeg fået delt modellen op, sådan så jeg kan bruge den i stress analysis. Og det eneste, jeg vil forberede mere, det er, at jeg vil give en materialetype. Og det gør jeg ved at højreklikke her og vælge Art Properties. Og sidste faneblad, og så vælge Steel Mild. Det sidste, der skal tilføjes, før modellen er klar til at bruge i stress analysis, er en fillet herude på den her kant. Og jeg vil gerne tilføje 5 mm fillet, så jeg tilføjer 5 mm her. Og det har at gøre med, at man i stress analysis kan tilføje en pin constraint, og det kræver en cylinderflade. Så er modellen klar til at komme ind i stress analysis og blive beregnet. Så jeg vil slutte den første video her.